sige, at det ikke har nogen betydning, der med at være på, hva'? Jamen, jeg vil snakke lidt om de 2 områder, som jeg bruger det meste af min tid på i øjeblikket. Den første, det er kulturområdet. Hun nævnte det lige, kulturpolitikken, den er tæt på at være færdig. Det har været en lang og god proces med vores kulturambassadører, vores politikere, vores kulturbrugere, vores kulturinstitutioner og andre interesserede borgere. I den her kulturpolitik, der har vi haft fokus på den mangfoldighed af kulturtilbud, som vi allerede har her i Ikast-Brande, og i hvilken retning vi ser den udvikle sig. Så har vi haft fokus på aktiv medborgerskab og frivillighed, fordi uden den, så må vi jo bare erkende, at så har vi ingen kultur i den her kommune. Så har vi haft fokus på, at vi skal få etableret et formaliseret samarbejde med kultur- og erhvervsliv i hele den her kommune. Så har vi også haft fokus på, at vi skal blive ved med at udnytte de gode samarbejder, vi har på tværs af kommunegrænserne her i Midt- og Vestjylland, også på kulturområdet. Så har vi vores Offroad Festival, som er kultursamarbejde i Midt- og Vestjylland. Vi har en fælles festival, som vi har hver 4. år. Og det går på tværs af de 7 kommuner, som er en del af kultursamarbejdet. Det bliver faktisk meget synligt her i de næste uger, her i kommunen. Vi skyder det hele i gang i morgen i Herning med et brag af en kulturfest. Så hvis ikke I har lagt planer for i morgen, så vil jeg godt anbefale, at man drager et par 20 km op ad motorvejen til Herning Midtby. Fordi det foregår fra 14 til 22, og det bliver en kæmpe fest. Og der er gratis adgang for alle. Så det er i hvert fald et kulturtilbud, jeg synes, der er værd at tage imod. Så har vi et projekt, der hedder Forladte Huse, Intruders. En lyd- og lysinstallation, som vil løbe af stablen i det gamle rensningsanlæg her i Brande, som er lavet af en kunstnerduo, der hedder Duo Demona. Og det er et samarbejde mellem Gavmaleriforeningen Muren her i Brande og Kunstparkhuset i Ikast. Det er med start onsdag kl. 14. Så er der et tiltag, der hedder Pusle, som åbner på Puzzle, som åbner på Ikast Bibliotek onsdag kl. 4. Det er et samarbejde mellem Biohuset i Lemvig og Ikast-Brande Bibliotek. Og det er en kunstner, der hedder Didier Bonaventure. Et fotografiprojekt, som sætter fokus på modige lokale kvinders nøgne kroppe. Og det bliver sat sammen til et puzzlespil, som sætter kvindekroppen og kvindeidealerne til debat. Det er faktisk noget med at sætte fokus på det der med at ældes med ynde, og hvordan kvindekroppen forandrer sig gennem et liv. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg glæder mig til at se. Det er jo lokale, der har sendt nøgenbilleder ind af dele af deres krop, eller nøgenbilleder af dele af deres krop. Både nogle kvinder fra Lemvig og nogle fra Ikast-Brande. Det synes jeg, der er spændende. Så har vi også i de her dage unge sanger i Ikast, der synger på livet løs. Toppen af unge amatørtalenter dyster i sang og performance. Der er finalekoncert i Fredensborg Kirke i morgen aften kl. 19. Så kan vi opleve Black Box Dance Company i Bakkehus i næste uge. Så går Isen Vad Offroad sammen med Odin Teater. De har inviteret teateret på besøg. Og hele det her besøg, det filmes. Og så præsenteres det først i centrum i Isen Vad for alle de lokale. Og alle folk, der er interesseret her på vores kommune, og så vises det op på Odin Teater senere. Og alt i alt, så synes jeg bare lige, at vi vil gøre opmærksom på de her ting, fordi jeg synes, alle de her kulturevents, sammen med vores lokale kulturudbud, så viser det faktisk, at kulturen kan bygge bro. Det kan bygge bro over kommunegrænser, men det kan også bygge bro over de gamle kommunegrænser. Det synes jeg faktisk, det viser med al tydelighed, at der bliver samarbejdet på kryds og tværs inden for kulturens verden. Den kan du, synes jeg, vi skylder dem. Så har vi børne- og undervisningsområdet. Der har vi godt nok også meget at se til lige i øjeblikket, vil vi godt sige. Vi er i fuld gang med at bygge en ny skole i Nørresnede. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se det færdige resultat, og indtil videre så tegner det godt. Det er jo en delvis renovering af en gammel 57-fløj, og så er det en nybygning. Så det bliver spændende at se, hvordan man får det koblet sammen, og hvordan det færdige resultat kommer til at se ud. Så har vi netop i onsdags haft et dialogmøde med både forældrebestyrelser og ledelser på hele vores børneområde og i remisen. Hver institution skulle præsentere en lille film med bud på, hvordan de ude i institutionerne arbejder med at implementere den nye børne- og ungepolitik, som vi vedtog sidste sommer. Altså, det var godt nok nogle sjove film, vi fik at se.
med et klart budskab om, at det med at skabe robuste børn, som vi jo har sat som en vision i vores børne- og ungepolitik, at vi vil have så robuste børn, som vi overhovedet kan få i den her kommune. Den har man i hvert fald taget til sig og understøtter gode og stærke forældrefællesskaber. De 2 ting var de ting, som man fra børneområdet sendte et klart signal om. Det er nogle vigtige ting, som man arbejder videre med derude. Den med de robuste børn og de stabile forældrefællesskaber, det er det, de har taget til sig og vil arbejde med. Så fik vi også lige en løftet pegefinger fra området om, at visioner, børn- og ungepolitik og økonomi, det skal hænge sammen. Og vi ved jo godt om nogen, at vi har udfordret dem lige præcis på det her med økonomien. Især de små skoler har vi udfordret helt vildt. Så de er under pres derude, og det fik vi også en løftet pegefinger om på vores dialogmøde mandag. Det havde vi nok også forventet. Jeg ville have undret mig, hvis ikke vi gjorde. Så må vi jo desværre også sige, at vores fokus i den her tid en lille smule ufrivilligt. Vi havde gerne set, det var med nogle andre briller på, vi skulle se på Præstelundskolen. Men det er jo fordi, der er konstateret skimmelsvamp i varierende grad i 3/4 af skolen. Så her der har vi virkelig nogle store udfordringer. Vi har dem både på den korte og den lange bane, som jeg ser. Vi må sige, at branditterne, de har stået skulder ved skulder i at løse opgaven i første omgang, da det virkelig brændte på, og det var faktisk hen over en weekend. Der må man sige, der var nogle branditter, der trådte til og afsøgte alt, hvad der var af ledig kapacitet i området, og så trådte man til og fik noget etableret, så de her børn kunne komme i skole efter en uges tid, tror jeg faktisk, de var i skole igen. Det må man sige, det er stort. Det er jo en stor skole. Så det er mange børn, vi skal sådan bare lige have skibet et andet sted hen. Men vi må også bare sige, at nu kræver det altså nogle mere holdbare løsninger. Vi kan ikke være bekendt, at de er på 5 lokationer her i Brande. Det er ikke okay arbejdsvilkår, hverken for børn eller for ansatte. Det kræver nogle mere holdbare løsninger, og vi har i første omgang, så har vi iværksat leje af nogle pavilloner til udskolingsbørnene. Og så vil vi få en nærmere redegørelse i løbet af maj måned omkring status på skolen som helhed, og de konsekvenser, det får, både tidsmæssigt, omkring genhusning og så sandelig også økonomien. Så jeg tror ikke, vi har set de største udfordringer endnu i år. Tak. Jeg vil sige tak til Helle, hun holdt næsten tid.